Altså YouTube. Ja, velkommen. Jeg har ikke lige taget kamera op i et stykke tid. Jeg tænkte, det var vigtigt at lige at slæve, men det hele af bilen er blevet slæben. Mangler lige at tage kanterne der, men ellers så er det hele, selve karossen er blevet slæben. Så nu mangler jeg bagklap, motorhjelm, sideskørter, forkofanger, bagkofanger, spoiler, lister, ja. Jamen jeg mangler lidt af det hele, og i dag har vi mandag den 4. Så jeg har travlt, hvis jeg skal nå det her til den lørdag den 9. Så det er heller ikke sikkert, fordi det malingsshow og sådan noget, jeg har bestilt noget ekstra, udover malingen, som ikke er kommet endnu. Så hvis det er det eneste, jeg mangler for at ikke kan komme afsted, så bliver det lidt træls, men eller blive færdighed så, men nu må vi se. Emilie kommer lige om lidt og hjælper. Hvad jeg tænker, jeg når i dag. Motorhjelm. Bagklap. Og tænker jeg godt, at jeg kan nå spoileren måske. Måske bagkofanger, hvis jeg er hurtig. Men ja. Jeg er til i gang. Betaler så autodikeret. For hold kæft, det er meget arbejde, når man går så meget i dybden som det her. Men jeg er til i gang. En lille opdatering. Som I kan se, så er den her blevet splittet af. Kølhjelm. Her er sleven. Bagklap. Her er sleven på forsiden. Skal jeg lige hurtigt slives over bagsiden. Dækket af. Bagkofanger. Sleven. Bil. Næsten sleven. Der mangler lige det sidste. Og den er selvfølgelig sleven i alle dørkanter og falser og hvad fuck i helvede ved jeg. Men ja. Så er der selvfølgelig lavet rust i taget. I bagskærm, begge bagskærm. Mangler lige på sleven det her hurtigt. Over igen. Og så hvad mangler jeg så? Mangler sideskørter og lister. Og så tror jeg faktisk, vi er ved at være omkring. Så skal jeg bare lige finde ud af, hvordan det skal stå, når det skal males. Der kommer nok til at stå så bra ud over det hele herinde. Men sådan er det jo nok. Og så jeg ved ikke, om jeg skal have malet fælden. Og en lille bule der er blevet lavet. Jeg kan ikke finde flere buler, men det er selvfølgelig også svært at se, når den er hvid. Det vil give mig en grov. Det er en grov. Hvad er en 180 eller en 120? Har du nogen, du har brugt? Jeg har Så du lader en 180 og en 120? Og en 23. Du har jo en 23 hånd. de lever over på bordet. Det var... Jeg ved ikke, hvad det var. Det var 120. Hvad? Ja, Og en lille lever. Men ja, som I kan se, begge bagskærme blev lavet også. Hun er gang med at slive alle kanter og fundet i fingeren. ja. Og skal jeg lige have dækket
soltaget af. Og så ved jeg ikke, om vi skal have malet intercooleren også, men det finder vi ud af meget, vi når, hvis vi når det. Fordi jeg venter stadig på ting, for at den kan nå at blive malet. Så skal I klare lakken, hvis det giver et hint. Men ellers skud ud til HT Farver. Link i beskrivelsen. Rabatkode på 10% på ikke allerede nedsatte varer. Så jeg opdaterer, når vi når længere. Så ja, lille opdatering. Den er med løven på spartel og det her også. Så det forhåbentlig ikke flækker igen. For det bliver brugt. Jeg tror, fordi der er for meget spartel på før, at der var sådan, at det kunne give sig så møs, så jeg tror minimal spartel, jeg tror det er muligheden. Alle døre inde og ude, kanter, sleven, dejligt pæne. Det har Emilie gjort. Hun er jo næsten naturtalent til det her faktisk. Utroligt nok. Ja. Der er for eksempel del af rust. Vi lavede rust her også. Ja. Jamen ellers er der ikke så meget at sige. I må undskylde, hvis kvaliteten ikke er den bedste. Der er ikke så meget lys herinde, og det kamera det er ikke så godt, når der ikke er så meget lys nemlig. Så det må jeg lige bære over med, hvis I kan. Og så er der selvfølgelig sleven bagkofanger, sideskørter og sideskørte, spats, hvad kan man til noget? Extensioner. Ja, den er sleven på den side, den skal slevens på den her side. Så er den klar. Den skal vendes om og tapes her på kanten. Og så skal kanten slives, den er ikke slivet endnu. Og så har vi alle de her lister, og den hvor vinduesviskerne der sidder oppe på motorhjelmen, så har vi de to der, de skal slibes. Så har vi vinduesviskerne, selve armen, de skal også lige have, de er en lille smule træt. Så har vi selvfølgelig også spøjlen, den skal også have en hurtig tur, det er selvfølgelig ingen tid at slive den, så det er sådan set perfekt. Så skal vi lige have dækket vinduerne ind og soltaget. Så en god arbejdsdag. Så jeg tror, den er ved at være klar til at blive malet. Jeg venter stadig på noget maling, eller på noget, der skal klarlagt. Det er sådan set, jeg tror, det er det, der bliver det, der stopper mig i at komme, eller i at nå det og ikke nå det. Og efter at vi er noget langt nu, den er sådan set ved at være klar nu, til at den skal have noget farve. Men ja, og skal vi lige have fundet ud af, hvordan det hele det skal ligge her. Så det, men ja, vi har selvfølgelig nogle borer. Der kan selvfølgelig godt ligge 2 kofanger på det bord der, så en motorhjelm på det bord der måske. Det der bliver mest træls som male, jeg tror det bliver den her. Det der skal males her egentlig. Jeg ved ikke om vi skal se om den kan hænge et eller andet sted måske. Hvis vi er heldige. Om vi kan bruge liften til det, hvis vi kan få den op at stå et eller andet sted. Ellers så ved jeg faktisk ikke lige, hvad jeg vil komme den. Altså måske den kan finde nogen. Eller så må man jo lægge sådan her, så må... Ja. Det skal jeg lige have tænkt over, hvordan den skal... Det kunne være fedt, hvis jeg havde sådan en rigtig stativ til det, men det har jeg desværre ikke. Men ja.
der bliver optænkt, at jeg kører hjem nu i hvert fald. Og så kommer vi igen i morgen. Emilie kommer igen i morgen og hjælper, hvilket er super fedt. Ja. Men det var egentlig så meget, vi nåede i dag. Og så har vi jo noget af alt det her bagved også jo. Hvad hedder det? I sagen af her. Altså listeren til døren. Som også lige skal slæve nu her. Have en gang sort. Men så kommer vi så til det træls, at jeg tror ikke, jeg når at blive færdig til på lørdag den 9. august. I dag er det tirsdag den 6. 5. 6. Men jeg skulle have fået nogle flakes og noget til at proppe i klarlakken. Og jamen, der er ikke nogen andre måde at sige på, at GLS har mistet min pakke. Og de er ved at finde ud af, om de kan finde i dag, så jeg kan hente den et eller andet sted. Men det lød ikke til, at det måske ikke kunne lade sig gøre, så det er så til pisse godt. Kæft det vejr, der kommer nu, mand. Holy shit. Nå. Men ja. Jamen det var nu selvfølgelig ikke hemmelighed med, at der skulle være noget flakes og noget i klarlakken, hvilket kunne have været rigtig fedt. Og det vil jeg egentlig gerne vente på. Men der er jo selvfølgelig også en, der sælger det her i Storvorte, lidt 5 minutter væk. Men han er på sommerferie, jeg er først tilbage den 12. august. Så det er bare mit held. Så ikke se, om vi kan køre den her Golf ud, så den ikke står og bliver støvet herinde, mens jeg sliber. Det er jeg ingen grund til. Og den kommer ud i regnvejr og ståkan. Men ja, det er pisse irriterende. To try to get it on. Just you and me, forget about the time gone. About the time gone. I have 100 reasons to close your eyes, 100 reasons to make you laugh. I got 100 reasons to.
so try get it on. Just you and me. 'Cause you know I'm drowning in my sea, baby, don't you see me? Need you here to save me. It's not easy, no, that someone hurt me, baby, but you're right, and now it's in my heart. Oh, it's in the past, all in the past. Nothing but healing, baby, when you're right. Just give me time, I make it smile, hurt it when you leave me. Now you're here to save me, baby, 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 baby. You're nice, tell me if you wanna let me like that, baby, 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 baby. Guess what? I wanna you save me, I wanna you save me, baby, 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 baby. You're nice, tell me if you wanna let me like that, baby, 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 baby. Guess what? I wanna you save me, I wanna you save me. Oh baby, I wanna save you high, 'cause you know I'm drowning in my sea, baby, don't you see me? Need you here to save me. It's not easy, no, that someone hurt me, baby, but you're right, and now it's in my heart. Oh, it's in the past, all in the past. Nothing but healing, baby, when you're right. Just give me time, I make it smile, hurt it when you leave me. Now you're here to save me. It's in the past, all in the past. Just give me time, I make it smile. It's in the past, all in the past. Just give me time, I make it smile. Baby, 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 you're nice. Tell me if you wanna let me like that, baby, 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 baby. Guess what? I wanna you save me, I wanna you save me, baby, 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 baby. You're nice. Tell me if you wanna let me like that, baby, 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 baby. Guess what? I wanna you save me, I wanna you save me. Oh baby, I wanna save you high. Så var det skulle tabe ind. Så går jeg i gang med soltaget. Nå, altså YouTube. En lille opdatering. Alt det der skal være sort, det er her på bordet. Ligger, slæben. Det skal bare lige tørres over og gøres rent, så er det klar til besleven i morgen tidlig. Sammen med det her også. Listerne. Alt kofanger er blevet spartlet. Sleven klar til at blive malet. Så er det spoiler. Dem til tagbøjlerne er blevet sleven. Den er blevet pakket ind. Der mangler lige for at slå en kanter hurtigt. Mangler jeg stadigvæk at høre fra GLS, om de kan finde en pakke, eller hvad de kan. Men lige meget hvad kan jeg jo ikke... Altså ikke rigtig tænkt mig at gøre noget. Altså male den uden jeg kan få det i klarlakken, og så den bare står her uden klarlak, det synes jeg ikke er det fedeste, at den bare samler støv igen, og hvad, altså heller det hele over en gang. Men ja, men ellers skal jeg lige hurtigt have lagt noget plastik på soltaget, og så på begge bagvinduer. Og så tror jeg sådan set, vi er ved at være ready. Men jeg tænker, at jeg maler det sort i morgen, så er det i hvert fald gjort. Så er jeg fri for at skal
skal tænke på det. Og vi fandt os lige noget, eller jeg fandt lige noget rust under i bunden af bagkloppen under sileren der. Så den fik lige blevet sløven og fik en ny FU-siler, hvad du kalder det, på begge sider, og så på begge stoppene, under stoppene, de der gummistop der var også en lille smule rust. Så det er også en fikser. Jamen ja. Jeg tror jeg er til hjemme her nu. Så mange af jer nok ikke ved, så er jeg faktisk også selv jeg er blevet ramt for noget tarmkræft, og ja, det var slut sidste år. Og jeg var opereret 2 gange i tarmen. Så jeg er stadig ikke... hvis jeg går og bukker mig og løfter tunge ting og sådan noget, så får jeg meget ondt. Så det er derfor... Der er jo nogle også, der sidder ude 7 der til en hel lakering. Det kan vi sagtens. Det kan vi gøre på en weekend. Det kan jeg ikke helt. Og nu er jeg heller ikke autolkær, så det tager lidt længere tid med at dække ind og sådan noget i forhold til en rigtig autolkær. Det er de sammen hurtigt til. Og skal ud til autolkær. For I gør det her hver dag. Det må jeg da ærligt indrømme. Altså YouTube. Lille opdatering. Alt det sort, det er klar til at blive malet. Og jamen en lille opdatering på flæskene. At jeg ikke hørt noget fra GLS endnu, og det er onsdag i dag, så jeg når det nok ikke. De har mistet min pakke et eller andet sted. Jeg ved ikke lige hvordan det kan lade sig gøre, men det kan jeg åbenbart. Så jeg når det ikke på lørdag desværre. Det er jeg næsten 100 på nu. Det er ikke. Altså når den første er malet og forklaret, så skal den mindst stå en dag, for at vi kan samle den, tænker jeg. Så... Men ja. Det må I sgu undskylde, hvis der er nogen af jer, der har glædet sig. Der er bare kommet på min skyld for at se bilen ud til Carsten Kansler. Men kom alligevel derud og støtte det. Jamen som sagt, så har jeg selv haft tarmkræft, opereret 2 gange. Jeg er heldigvis ikke tarmfri, kræftfri lige nu. Kryds fingre. 7-9-13. Det er egentlig også derfor, det er også vigtigt at få bilen derud og få den færdig til det, jeg gerne sætte op omkring formålet, ikke? Men jeg tænker ikke, at jeg når det. Det tror jeg simpelthen ikke på. Og jeg ved godt, at der er nogle autolkærer, der sidder derude. Det gør de her. Det gør de på en weekend. Det gør jeg desværre ikke. Jeg er ikke så hurtig og smidig, som jeg var engang. Og jeg er heller ikke autolkær. Så det tager lidt længere tid med at tabe ind og slibe og hvad ved jeg. Ja. Men jeg er til med alt det er sort. Og så opdatere. Hold up, little buddy, what is you doing? Finna go hard, hard, hard. Ice on my neck, ice on my wrist. That for the squad, squad, squad. Know they gon' hate, do what I tell them. Get on your jaw, jaw, jaw. Work on smooth, I got the moves. I swear to God, God, God. Hey, I just dropped 200 on a new wave. Pull up with that in my boo thing. Pull up, got the party bouncing like the blue flame. Shout it, bounce, not my style when I drool. Watch me drool, wait, drool. Hold up, drool, wait, drool. Watch me drool, wait, drool. Hold up, drool, wait, drool. Watch me drool, wait, drool. Hold up, drool, wait, drool. Watch me, watch me. Watch me drool, watch me ooh. I'm so fly, I'm so smooth. Mic check, I got the moves. Pull up in something that ain't got a roof. I'm so high, I'm on the moon. Whoa, they know I be chiefin'. And when I'm coming down the block, they know I be beatin'. Saucy got that drip, drip. Ayy, let's take a trip, trip. Ayy, water my neck, water. Water my wrist, wrist. Woo. I'm on the wish list. I'm so ahead of my time. Special delivery on me. Call me and
Amazon. Hold on, little buddy, what is you doing? Finna go hard, hard, hard. Ice on my neck, ice on my wrist. That for the squad, squad, squad. Know they gon' hate, do what I tell them. Get on your jaw, jaw, jaw. Work on smooth, I got the moves. I swear to God, God, God. Hey, I just dropped 200 on a new way. New, pull up with that in my boo thing. Pull up, got the party bouncing like the blue flame. Shout it back, ain't not my style when I drool. Watch me drool, wait, drool, hold up, drool, wait, drool. Watch me drool, wait, drool, hold up, drool, wait, drool. Watch me drool, wait, drool, hold up, drool, wait, drool. Watch me, watch me. So fresh and so clean, ho. Do this for my team, ho. Hit 'em with a dance that they ain't never seen before. Yeah, we like to smoke good. I just got that pack in. But if I step outside, they play this song, I'm coming back in. True, ayy, representing for my hood, ayy. Never get misunderstood, ayy. Run it up like I should, ayy. Run it up to the clock start. Money moves like the pop lock. She love the breeze in the drop top. Got her jumping on me like hopscotch. Whoa, hold up, little buddy, what is you doing? Finna go hard, hard, hard. Ice on my neck, ice on my wrist. That for the squad, squad, squad. Know they gon' hate, do what I tell them. Get on your jaw, jaw, jaw. Work on smooth, I got the moves. I swear to God, God, God. Hey, I just dropped 200 on a new way. New, pull up with that and my boo thing. Pull up, got the party bouncing like the blue flame. Shout it back, ain't not my style when I drool. Watch me drool, wait, drool, hold up, drool, wait, drool. Watch me drool, wait, drool, hold up, drool, wait, drool. Watch me drool, wait, drool, hold up, drool, wait, drool. Watch me, watch me. I just dropped 200 on a new way. Got the party bouncing like the blue flame. Og som I kan se, så er skærmen også en pille af. Og som I kan se her, så har den lige fået en hurtig sile der, fuge, hvad du kalder på begge sider. Det har de jo bare ikke gjort fra standard af, hvilket jeg synes er lidt mærkeligt. Det er lige der, den kan suge fugt og skidt og hvad fanden det er. Men det har de jo bare sparet væk dengang. Nu får den i hvert fald nu, så det skulle helst ikke ruste dernede i panelerne. Så den bliver næsten bedre end ny. Den må vi lige se, hvordan lakken den kommer til at se ud, men ja, det var lidt en lille opting. Nå, altså YouTube, en lille opting, eller sidste opting, inden den skal males. Jamen som I kan se, så er alt blevet dækket ind, slibet, primet, hvor der er bare metal. Så det alt er blevet dækket ind, gjort rent. Og jeg har fået en opdatering på min pakke fra GLS, at de har bedt, de har lavet erstattet pakken og fået sendt mig en ny, så den kommer den med på snor i stedet for. Og den er faktisk hjemme på min adresse nu. Men der er desværre onsdag i dag, og der og det er på lørdag, at det der Carson Cancer, det er så det når jeg ikke. Det når jeg desværre ikke. Jeg tror ikke, jeg kan nå sammen den på en dag. Slet ikke alene. Og vi skal også være, jeg tror vi skal have 2 mand til at samle det inde, i hvert fald med himmel og fanden hvad jeg. Ja. Men som I kan se, så er alt er klar til at blive tørret af med noget silikonfjerner. Og en fedtklud, tack rack, hvad I vil kalde det. Men som I kan se, så er det hele ready. Det står ikke lige hvor 100% hvor det skal endnu, fordi golfen står herinde. Den står derovre. Den skal blive herude, når der
Men ja, ellers så er det hele klar. Og det er så her, jeg cockteaser lidt med, at det bliver næste video. Så det... Tak fordi I så med. Like, subscribe. Og glæder jer til næste video, fordi der kommer til at ske noget vildt. Tak fordi I så med. Like og subscribe. Vi ses i næste video.